og velkommen til Kreuzers Farvehandel. Vi har eksisteret siden 1901 og har gennem 4 generationer vejledt vores kunder i farver og materialevalg. Det er derfor noget, vi har stor viden og erfaring i. Vi sætter os løbende ind i nye produkter på markedet, så vi kan altid give dig en ærlig vejledning. Til dagligt møder du min mor Merete og mig selv Camilla. Vi har i mere end 50 år handlet med maling fra Sigma Coatings, som er materialer af høj professionel kvalitet. Så du får gode og holdbare materialer, der ikke er dyrere end dem, du finder i almindelige byggemarkeder, samtidig med, at du får professionel rådgivning. Fordi vi ligger på Lystbadehavnen, har vi udvidet sortimentet over årene til også at have bådmaling, bådudstyr, tøj og sko, gaveartikler og messinglamper. Vi sælger alt i bådprodukter og bådudstyr. Vi handler også med et bredt sortiment af fiskeudstyr, og vi har levende avn året rundt. Min mand Søren er lystfiskereksperten. Han står her i weekenderne og vejleder gerne med endegrej og fiskeplads. I vores store lagerhal opbevarer vi både for vinteren, og hver sommer ruller vi den røde løber ud og afholder lager. Vi kommer gerne ud og kigger på dit hus eller din båd for at kunne give den rigtige vejledning. Hos os mødes du altid med et smil, og vores kunder er i centrum. Så næste gang du skal male, kig ned til Kreuzers på Lystbadehavnen i Nyborg og få gode råd til hus og båd. Vi glæder os til at se dig.